Jeg hængte op i gyngestativet og så foran var. Morten, armene deroppe. Så skal han op, så højere, han skal rigtig skal han op. Det er fast her, hva'? Nej, Den ene arm, den anden arm her. Hvad med luksus, du har fået sådan en ben, ikke bare armen om på ryggen. Nej, det skal være sådan. Så lægger du ham der. Hvad så med benene? Skal det ikke også være ude? Det gør vi senere, og så er det bare løbet. Det var så til det. Hvad for noget? Hvor længe skal vi så lade ham stå? Betale 20 minutter. Indtil vi alle sammen har fået en tur. Det er jo en stark t-shirt indenunder, så burde vi ikke tage den af. Kan vi ikke så godt det? Det kan vi ikke så godt. Lige lyne op. Lige lyne op. Lige lyne op. Det er næsten på søn, er det ikke? Nej. Trader! I nakken! Det skulle ikke være gammel, Thomas. Jeg sagde det. Tillykke med fødselsdagen, Jimmy. Væk. Tillykke med det, Jimmy. Tillykke. Tillykke med dagen. Han løber efter os, jo. Jo, du. Det var bare. Han har set tilstrækkeligt NFL til lige om lidt. Han er næsten på, vil jeg sige.